Hold Martin. 54. Godt Martin. Hvordan var turen? Ah, det var fint. Det var god. Ja, det var godt år. Ja. Fantastisk. Den siger 4,55. Ja. Ja. Det var godt. Jeg havde håbet at løbe under 5 timer sidste dag. Ja, ja. Også, så. Ja, så det var en kamp mod det. Ja, ja. Super. Tak.